Mads Eriksen, I skal møde din gamle klub Skive på torsdag. En klub, som jo kører rimelig godt. De har vundet 6 ud af de sidste 7 kampe og ligger nummer 2 i første division. Har du noget bud på, hvad de kommer i vandet derovre? Desværre ikke. Der er kommet noget nyt i vandet, efter jeg smuttede, det må man sige. Det kan være, at de har opfundet en anden kur, efter jeg forlod dem i vinters, men det må man jo så have den af for. Det er flot af dem. Det er der ikke mange, der forventede, inklusiv. Hernede kan jeg da høre over mig selv, så det var bare ros til dem. Men det må vi jo sætte en stopper for på torsdag. Fortryder man som spiller, at man skiftede væk, når de klarer sig så godt? Ja, det gør man meget. Nej, det gør man selvfølgelig ikke. Det har jeg ikke fortrudt et øjeblik. Det er nogle helt andre faciliteter at sætte op der hernede, og selve truppen er også meget mere kvalitet. Det var et tiltrængende step for mig, har det været, og jeg har ikke fortrudt det i hvert fald. Hvad tror du, det bliver for en kamp mod dem? Det bliver en tæt kamp, tror jeg, meget afventende. Jeg tror, Skive, de gør ligesom de har gjort hele tiden, står og venter på, at vi kommer frem, og så vil vi køre de kontestød på os. Så det handler om at være kloge og ramme dem lidt på deres egne parametre. Det tror jeg godt, vi kan. Hvad er det, de er så stærke til? Ja, det er jo tro på tingene og tur i de ting, de gør, og de tror fuldt og fast på, at bolden falder ned for dem, og så har de bare tur ind, det er stolpe ind, og det må man sige, det kunne vi godt bruge lidt af, så det handler om at blive ved med at tro på tingene, så skal det nok vinde for os også hernede. Held og lykke med det. Jo, tak.